Som bare ser, hvad det er en fornøjelse at være tilbage. Ikke mindst i de her omgivelser. Der er sket utrolig meget nyt i RIF de sidste par år. Nogle af jer har opdaget det. Er der nogen, der har været på toilet i dag? Der er en fin skive med pletskud på brættet. Det betyder, at man åbenbart skal stå sådan der. Det er interessant, men det lykkes faktisk bare at ramme to gange. Men sådan er det jo. Nye tider, det er dejligt. Jeg har et par fakta. Har I alle sammen set billeder, der er gået rundt? Nej. Og set, hvordan I selv så ud i 2009 og 2013? Jeg har et par fakta fra dengang og til nu. Det er jo 6 års jubilæum, vi har i dag. Hvis jeg nu siger tallet 780, er der så nogen, der ved, hvad det er? Din alder. Spille minutter. Det er tilvækst i kilo. Samlet set. 780 kilo tilvækst i volumen siden 2009. Eller siden 2009. Det synes jeg faktisk er ganske flot. 4 milliarder 281 millioner. Er nogen, der har en bud på, hvad det kan være? Værdien er 273 tro. Det er antal færre hovedhår, jeg er nået frem til. Der er sket et kraftigt fald i antal hovedhår, og så er der sket en meget voldsom farveændring også sidste pist. Jeg er vel stort set den eneste, der stadigvæk har samme hovedfarve og skinfarve i hår. 6.075. 6.075. Er nogen, 6.075. Er nogen, hvad det tal dækker over? Det er det antal øl, Nicolaj har drukket siden den første kamp i 2009. Og det skal siges, det her, det er redigeret inden aften, så det er faktisk kommet på 6.116. 250. Den er der nogen, der gæt. Det er det samlede antal år. Truppen er blevet ældre siden 2009. Trupperne, et kvart år 1000 er vi blevet ældre. Og det synes jeg er utroligt, fordi hverken tempo eller teknik eller kampstyrke er faldet med så meget som en promille. På 72. Der er som altid en lille bitte smule knas med dispensationer. Det skæmmer det her stævne år efter år, at der bliver brugt spillere, der slet ikke hører til. Altså man har fundet på, så det er ikke røg længere. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad hedder stedet her i byen? Kurs eller eller andet. Jeg ved det ikke. Men nogen har samlet op, og så sagt, kan du ikke stå på mål i morgen? Jo, det kan jeg da godt. Og så, det hører ikke til. Men jeg går ud fra, at der lige om lidt kommer en lille fra Søren, noget med dispensationer. For at vide, at vi får styr på, at det hele er på plads med de 6 år spiller i. Ulovligt brugt. Jeg tror, vi får styr på det og får løst problemet. Der er sket det i år, som er anderledes i forhold til sidst, tidligere, at vi har jo sendt forskellige tjenesteydelser og penge og gaver og alt muligt sted i retning af kor. Og der sker det langt hen i forløbet, hvor koren, jeg ved ikke om I så frem til den, hvor koren står på i base camp på Mount Everest. Med 16 sherpaer, der bag alle hans ting. Og også hver koren. Det er jo, der har vi simpelthen, det må vi sige for 72'ers vejen, der er vi ikke med skarpe nok. Vi er simpelthen ikke i tide opdaget, det er jo fisker, der skulle. Det er rigtig, rigtig ærgerligt. Og det kunne man jo også se i dag, at fisker ikke havde modtaget noget for os i hvert fald. Fordi det var da helt test. Jeg synes i dag, der i starten af kampen i dag, der ser man, at det minder sådan lidt om Harlem Globetrotter, der kommer på besøg til de lokale hillbillies. 72'erne, der jo Kareem, Abdul Sleiman, Klaus Magic Bach, Finn Air Jordan, Grønlund, kommer på besøg, leverer det hele, styrer spillet, hygger sig, har det sjovt, og
de lokale, der render rundt som spiller nogen spil kejler. De lod sig så lulle i søvn. Harlem Globetrotters, så det er vel det første gang, de taber, vil jeg tro. Sådan nogen var. Og det har måske noget at gøre. Jeg har siddet og snakket lidt med Carl her, som jeg altid gør efter kampen. Carl spiller lidt fodbold til daglig. Man er angriberne. Det skal siges, at Carl er ude at fiske her for nylig på fjorden. Han fisker meget ude på fjorden. Hvor man jo kan fange skrupper og helt eller noget andet. Altså fisk, ting der lever i vandet normalt. Det Carl fik med ind, den der, det var en død hjort. Det siger meget om den måde, Carl spiller fodbold på også. Og han fortæller mig efter, at han spillede en kamp den anden dag i onsdag, tror jeg det var, på Old Boys, hvor han forstuber fingeren, og det er han ikke, der bruger den i dag. Og det er jo pisse ærgerligt i en kamp som den her, at man har en keeper, der nægter at bruge hænderne. I havde da en reserve på bænken. Ja, Aksel. Gunnar brugte op mig, der spilte mig. Aksel, som kommer ud med tasten og det hele, han forstår åbenbart ikke, at han skulle klæde om for noget. Han siger efter kampen, men der var ikke nogen, der sagde, at jeg skulle klæde om. Så det kunne han ikke, det er klart. Hvordan skulle det ikke kunne lade sig gøre, uden at han har sagt det? Så har vi det er jo en glæde, det er jo en, man bliver sgu rørt til tårerne og slejt på, du skal pille. Det har han fået hundredvis af gange før. Det er rigtig, rigtig længe siden. Og det har vist også i håndbold, som regel. Men ikke desto mindre, så det er fuldt fortjent. Jeg synes bare ikke, vi skal give slejt en hul. Det mest bemærkelsesværdige ved FDU's udlevering, eller hvad hedder det, afstemning, var, at Poul Valbjørn får 6 stemmer. For hvad? Klokken 17.30 der opdagede jeg, at Poul overhovedet havde været med i stævnet her. Det skal siges, at han havde åbenbart kørt med mig herover. Og så får han 6 stemmer. Han havde åbenbart placeret 6 stemmer på sig selv. Men fair nok. Jeg tror, det summer op, hvad vi har oplevet i dag. Tilbage at sige tak til Søren. Sørens far er gået hjem. Han står ikke. Kan vi for historiens skyld lige få resultatet af den skamp? Ja, det skal jeg ikke bringe. Jeg har ikke med resultatet. Jeg er fodboldens ven. Vildhedens vogter. Jeg er ikke resultatets mand. Det er ikke vigtigt for mig. Og så synes jeg, vi skal sige tak til blandt andet Søren og Peter, som er bagmændene bag det her. Vi får til at lade gøre. Ja.